Frederiksen. Jeg vil. Gå hen til min sønnedatter og sig, at jeg afholder et selskab i anledning af hendes 21-års fødselsdag. Indbydelserne er udsendt. Hvorledes mener deres noget? Skulle jeg ikke hellere bede baronessens sønnedatter om at komme hen til baronessen? Nej, gør som jeg siger. Mikkel. Baronessen har bedt mig at sige, at der bliver afholdt et selskab i anledning af det noget i frøkens fødselsdag. Indbydelserne er sendt ud. Så kan du hilse min farmor og sige, at mine venner skal også inviteres med. Vil det noget i frøken ikke selv? Nej, gør som jeg siger. Mikkel. Den nåede i frøken meddeler, at hun også ønsker at se sine venner til sin fødselsdag. Spørg hende, hvem disse venner er. Mikkel. Baronessen spørger, hvilke venner der taler om. Min morbror Lars Tofte og hans kompagnon Hans Høj. Mikkel. Det er de to fra tankstationen, Lars Tofte og Hans Høj. Se til min sønnedatter, hun jo ikke må være rigtig klog. Det kan der overhovedet ikke være tale om. Skal jeg sige det på den måde? Ja. Mikkel. Jeg skulle hilse og sige, at de ikke måtte være rigtig klog. Og så kan du hilse og sige, at hvis Hans og Lars ikke kommer med til min fødselsdag, så kommer jeg heller ikke. Mikkel. Hvis herr Lars og herr Hans ikke kommer med, så bliver den nåde i frøken også væk. Hvor er du dog stivsættet? Ja, og kunne ved, hvem jeg har det efter.